ikke et hvilket som helst maraton. Det er nemlig dit nummer 600. Det at løbe maraton, det kræver ikke kun fysisk styrke, men også en ukuelig vilje og en tro på sig selv. Og det har du formået. Du har kæmpet med både fysiske og mentale udfordringer på din vej. Og særligt i det sidste år, det har været en rejse fuld af op- og nedture. Men du har ikke givet op. Støttet af virkelig gode venner, løbebodies, Sofie og din øvrige familie, og sammen med din ukuelige vilje og stædighed, er det lykkedes dig at komme i gang med dit løb igen, og nu står du her i dag. Klar til at gennemføre dit sidste maraton. Det er stort. Det bliver forhåbentlig ikke det sidste løbetur, eller det er jeg ret sikker på, at det ikke gør. Men det bliver dit sidste maraton, for tiden er kommet til, at du skal passe på dig selv og din krop. Om lidt, så går starten. Og når det måske bliver svært derude, og hvis du kommer til at tvivle på dig selv undervejs, så husk på, hvorfor du startede. Og husk på, hvad du har oplevet med dit løb. Du har overvundet mange udfordringer for at nå hertil. Så nyd turen. Jeg ønsker dig en fantastisk tur, og tak. Udover at være løbsarrangør sammen med Dorte og Jeanette og i dag også Niels, så står jeg her også som repræsentant for Club 100 Marathon Danmark, fordi Kim, du skal have et diplom som et bevis på, at du har været igennem 600 marathons. Og det er altså ret sejt, så vi lige give ham en ekstra hånd. Det er jo kæmpe glæde at stå her og dele den her dag sammen med dig. Men samtidig så er der jo også noget vemod indover. Fordi du jo har bebudet, at det her det er din sidste maraton. Der tror jeg måske, lad mig være så ærlig og måske også tale for nogle af dem, som måske ikke siger det så meget, hvor vi har tænkt, hold nu, hvornår er det du lige stopper og så passer på dig selv. Men der var lige den her milepæl, du lige skulle nå, og du har kæmpet en kamp, og de seneste år har det været en kamp at komme igennem de her marathons her. Men du har gjort det, og det er super flot. Forud for at man kan holde sådan et event her og få det her diplom her, så skal man jo dokumentere sin løb med at fremsende et CV. Det er også gjort, og der har man jo, eller jeg har i hvert fald, kunne få lidt indsigt i, hvornår du startede og højdepunkter og sådan nogle ting. Kim løb sin første maraton i 2006 ved HCA maraton. En tid på 3:25:38, flot tid. Det er blevet til 18 år, så kunne jeg så ramse alle årene op. Og det tager jo også noget tid. Men jeg kan da sige, at 2015, der løb du 94 maraton på et år. Ja.
Men forinden i 2014, der løb du din maraton nummer 100 hernede ved Fruens Bøge Marathon. Ja, en mærkedag. Der var konen også med. Ja, og nummer 200, den løb du så ved Ollerup Marathon. Det kan jeg huske, der lavede jeg medalje til. Og nummer 300, den løb du så i 2016. Et år, hvor du i øvrigt løb 88 maraton. Og på det tidspunkt, da du kom på verdensranglisten, der var du verdens yngste til at komme på verdensranglisten. Ja, det var du faktisk. Ja. Ja. Ja, nummer 400 løb du i Svendborg i 2018. Et år, hvor du løb 64 maraton. Og nummer 500 Turø i 2019. Men så i årene derefter, så gik det lidt ned ad bakke, kan man sige. I 2020 løb du 55, i 21 løb du 20, men så skruede du lidt ned. Og der løb du 8 i 2022, 4 i 23, og fra med i dag, så har du så løbet 8 i år. Og i dag, der løber du så nummer 600. Du har også givet den gas i udlandet lidt, har jeg kunnet se. Du har løbet 3 løb i Tyskland. En i Bremen, en i Hannover. Og så har du faktisk også løbet et af de her legendariske Peter Weinicke marathon. Ja. Peter Weinicke var en meget, meget berømt tysk maratonløber. Og havde et løb opkaldt efter ham nede ved Hamburg.